Nu tror jeg, kameraet virker. Jeg har filmet alt muligt indtil nu. Vi er på vej ind i vuggestuen, men jeg har filmet alt muligt, hvor kameraet ikke har givet at filme. Så jeg skulle sådan formatere kortet, så jeg skulle lige lægge alt over på min computer, der var. Men ja, vi er sendt i bussen lige nu. Ja, jeg kigger. Og vi er på vej fra, at hun har lige spildt ice tea ud over bussen. Nu er mine bukser op. Siger vi ikke til nogen. Kan du sige hej hej? Hej hej. Ja, hej hej. Der er alle de andre optagelser er sådan et sekund lange. Og nu håber jeg, at det her det virker. Så er Freja afleveret. Det der skete med kortet, det, jeg er fandme glad for, at jeg allerede fandt ud af det her inde i bussen her nu. Fordi hvis jeg har gået hele dagen og filmet, at jeg ikke kunne bruge en skid af det, hold kæft, det er rip, mand. Men det jeg sagde i de klip, det var bare først, at vi var ved at komme for sent til bussen. Vi plejede at være god tid. Nu var vi kommet lidt senere ud, men vi nåede bussen, som vi kunne se. Så sagde jeg, at fordi vejret var dejligt, så tænkte jeg, at det blev en god dag. Og så sad mig og Freja og vinkede til kameraet. Og det fik jeg ikke. Jeg ville så gerne have det, fordi det var fandme sødt, der hvor hun begyndte at vinke til jer. Men ja, jeg prøvede at genskabe det så godt som muligt. Men nu vil jeg gå ned og finde en café, tror jeg, eller et eller andet. Jeg hader at gå på sådan nogle caféer, men jeg skal sætte mig et eller andet sted, hvor jeg kan sidde og redigere. Jeg har lige fanget en fucking elektrobus. Jørgen, han bor lige her i nærheden, så jeg vil lige ringe og sige det til ham, hvis han ikke har den. Han går glip af den nu, Jørgen. Men han er idiot, så går han glip af den. Det er fandme hans egen skyld. Rip Jørgen, han ikke får den elektrobus. Jeg mener også, han heller ikke har den. Nu har jeg 100 Pokémon og min Pokédex. En af dem er ikke fanget. Det var den, vi så for lang tid siden, den der udvikling af Koffling. Jeg aldrig kan huske, hvad hedder. Men 100 Pokémon'er. Jeg har snart alle. Det er kvart, er det ikke? Der er 150. Jeg mangler lige 50 endnu. Prøv, jeg vil lige gøre opmærksom for nogle af jer. Ikke fordi jeg som sådan har modtaget noget, men jeg vil bare lige gøre opmærksom for jer. Fordi for eksempel, da jeg lavede det der i forgårs, eller i går, tror du forgårs, om det der med gamle damer der, eller dem der, jeg havde mødt, der er det jo ikke alle gamle mennesker, jeg står og siger det om. Det var de to individer der. Og så er der en, der skrev sådan, du skal respektere de gamle, dem, der har bygget vores samfund. Hvad fanden snakker du om? Det er sgu da ikke noget, de har bygget over en dag, mand. Altså, og de, hvem siger, at de to har været forkæmper for noget som helst? Altså, for mig lyder det, som om det var nogen, der bare skulle brokke sig, men jeg skal heller ikke bare sætte dem i bås. Men det var bare for deres udtalelser, som jeg ligesom tager. Men jeg vil bare lige sige til jer, at hvis jeg er noget, jeg synes er pis, og hvis der er nogen, jeg synes gør noget latterligt, så vil jeg kraftedeme at kunne sige det, mand. Jeg vil gerne kunne sige min ærlige mening på de her vlogs her. Så hvis jeg synes, der er noget, der er pis, så siger jeg det fandme om, mand. Ligesom jeg siger, hvis der er noget, at hvis jeg har en nederen dag, så siger jeg det også til jer. Hvorfor fanden skulle jeg gå rundt og sige, jo, okay, jo, nu er jeg glad, jo. Selvfølgelig så det er mere sjovt at se på en, der er positiv. Men det er det sgu da ikke, hvis det er fucking falsk, altså. Så ja, jeg vil bare sige til jer, at jeg, altså, I må godt skrive, hvis I, altså, hvis I ikke er enige med mig, må I selvfølgelig gerne skrive det. Så skriv det hellere end gerne. Altså, hvis I ikke er enige med mig, så gør det. Men jeg har bare ikke lyst til at skulle stå og pakke mig ind, fordi at jeg, hvad hedder det, at I ikke gider, altså der er nogen af jer, der måske ikke gider at se på det. Så kan I fandme da kigge væk, altså. Nå, men det var bare lige det. Endnu en lille rant herfra. Nå, men jeg skal stadig op til den der café. Jeg har sådan lidt glemt, at hele byen ikke er åben endnu, men der er ikke noget byen er åben. Så må jeg bare stå og vente til de åbner. Terrasso, som jeg vil gå ind i, er seriøst den eneste butik, der er åben. Det er sgu meget heldigt. Tak for det. Der sidder jeg. Det er sgu da det mest perfekte kontor at have det her. Altså,
Ja, det er dyr, men det er jo lige meget. Jeg taler ikke noget for hver. Men det smager fandme godt. Jeg tager ordene i mig igen, men det er et godt sted, hvis man, altså, jeg tror, hvis man har et headset, er det sikkert godt, men når man ikke har det, så skal man sidde og høre på det her. Det er lidt umuligt at redigere i, eller redigere, mens det bare sidder og kører, for jeg, altså, det er alt for højt op. Så ja, jeg har lige skrevet med Jørgen, så jeg tager lige hjem til ham, sætter lige og redigerer der. Så ja, ej, det regner kraftedeme, mand. Ej. Jeg tror, jeg tager det der med godt god dag på grund af vejret i mig i hvert fald. Det skal nok blive en god dag, men nok ikke på grund af det vejr her. Og lad os komme op til Jørgen. Kæft, det kommer til at se farligt fint ud derinde nu. Nu er der på tide, mand. Håber da bare, de kommer til at have lige så mange ting. Eller hvis flere. Det er lige bare, der var sådan noget minimalistisk noget, hvor der hænger iPhones-cover på siden af væggene. Men vi må da håbe, at de ikke mister deres produkter. Kom ind for unge mand. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Den du har dernede, ikke? Er det en Tamagotchi? Den her? Ja. Det er faktisk sådan en Wii Fit ting, man kan løbe med, så kan man se, hvor meget man har løbet. Okay. Og som de sunde mennesker, vi er mig og Jørgen. Ja, så skal vi ned og have en monster. Ja, så skal vi ned. Så ødelæv lige undskyld, min timing der. Undskyld, ja, det var din vlog, undskyld. Ja, ja. Som de sunde mennesker, mig og Jørgen, vi er, så skal vi ned og hente monster nu. Det er fordi, det er billigt end normalt. Ja, det er faktisk rigtigt. De havde bare ikke flere rødes i går. Det var der nede sidst. Det er lidt kritisk. Kan du lide dem uden sukker i? Ja, men det er ikke fordi, det er min yndlings lige frem, men ja, vi går dernede nu. Hvorfor? Så har vi fået redigeret, nu er vi på vej op for at hente Freja igen. Der er lige gået et par timer. Mig og Jørgen, vi har bare siddet og nødt i YouTube, stent, hygget os, rigtig drengerøv. Arh, nu skal vi, som jeg lige sagde, nu er vi på vej op for at hente Freja, og så skal vi hjemad. Det er som sagt dejligt vejr, eller det er regnet lidt, men lige nu der er det okay. Vi kan se, hvordan man får drænet sin telefons batteri helt vildt fucking hurtigt. Det er ikke at spille Pokémon Go. Det er ikke sådan noget, det er, at der er nogen, hvis man har for eksempel nogen, der ser ens videoer, som ikke har nogen fornemmelse for, hvad der er rigtigt og forkert, så ringer de hele tiden til en. Jeg ved godt, at I ikke kan se en skid. Men sådan noget, der står der. Nej, for eksempel nu. Gid, I kunne se det, for så kunne I se hans nummer. Men det er sådan nogen, der er løbet med at ringe. Så lægger man på. Normalt så koder, nu har jeg ikke lige, for jeg kan jo ikke se noget på skærmen rigtigt, men normalt så koder jeg dem ind. Som sådan en hashtag, og så gør jeg sådan, at han slet ikke siger noget, hvis de ringer igen. Det kan jeg altså ikke lige gøre lige nu, så den dræner bare endnu hurtigere batteriet, for den vibrerer. Men altså, kan folk ikke fat, at når der bliver lagt? Altså, jeg har taget den en gang ud, altså så lytter jeg lige, og kan jeg høre nogle børn, der skriger i baggrunden, så plejer jeg at lægge på. Og så er det ikke nogen, der ved mig noget ordentligt. Så det er bare utroligt, hvordan folk ikke kan fat, når der bliver ved med at blive smidt på. Den bliver ved med at melde optaget. Hvor fanden de så ikke kan fatte det, fordi at jeg nok ikke lige har tid til at snakke med dem, eller har lyst til det. Altså, der er ikke nogen, der opdrager det. Altså, det er børn, der går fucking i folkeskolen, mand. De burde sgu da kunne tænke sig bare lidt om. Hold kæft, mand. Så tit er det sådan, hvis jeg så tager den og siger, hallo, det er Kasper, hvis jeg nu tror, det faktisk er nogen, der skal mig noget, så siger de tit sådan, jeg har ikke Armin. Så har de sådan en musestemme, ikke også? Men det er mig, det er Armin. Det er Armin. Altså, nogle gange prøver de også at snakke som en udlænding, eller sådan en, der overhovedet ikke kan dansk. Det er sådan, prøv at høre her, jeg kan godt høre, at du ikke er Armin, og jeg har Armins nummer kodet ind. Og prøv at høre, du ringer ikke med hemmeligt, så hvis du er det mindste, så ringer du med hemmeligt, hvis du prøver at lave telefonfis. Men så har jeg selvfølgelig heller aldrig taget den. Men nu ved jeg, hvad din mor hedder, så kan jeg kontakte hende. Din snotskov, mand. Åh, men for helvede. Fuck, der skal rodes op, mand.
Held og lykke, mand. Jeg håber, at det mindst kan trille, når jeg er færdig med den. Okay, der var et hul der. Super. Hvad fanden er det her? Fuck. Det er så nu, jeg finder ud af, at der står her. Tools required. Tools, man skal bruge. Altså værktøj, man skal bruge. Man skal bruge beskyttelsesbriller, det har jeg ikke. Så skal man bruge en hammer, det har jeg. En skruetrækker har jeg. Det der ved jeg ikke engang, om jeg har. Om det ligger i en boxset. Jeg har ikke nogen beskyttelsesbriller, så jeg tror sgu ikke, jeg kan bygge den. Fuck det. Jeg havde ikke rigtig tiden med mig. Og så manglede jeg også, man skal bruge en hammer og en boremaskine. Ellers så kan du sgu ikke bygge det der. Så jeg er stoppet nu. Jeg er nødt at bygge det halve. Så den står klar der. Heldigvis, kan man vel godt sige. Der er lige noget tid til Freja, hun har fødselsdag, så jeg har god tid at køre på, så jeg laver den en dag, hvor jeg skaffer en hammer og en boremaskine. Men ja, sådan der ser den ud indtil videre. Og nu er det mørkt. Jeg vil bare lige sige godnat. Jeg ved ikke, hvor meget jeg egentlig har fået filmet i dag. Jeg ved godt, jeg ikke har sagt, at jeg vil sige så meget med det og sådan noget, men jeg er sgu ikke så godt i humør lige i dag. Jeg ved ikke lige, hvad det bunder ud i, hvorfor jeg ikke er det. Fordi det har været en fin nok dag. Der er ikke sket så meget. Ja, jeg ved ikke lige, hvad det er. Det kan være, jeg tror måske, det er vejret, der bare påvirker mig. Det der med, at det svinger hele tiden. Og så har jeg ikke rigtig formået. Altså, de sidste par dage, der har jeg ikke lavet noget rigtigt. Selvom jeg egentlig har, når jeg tænker over det. For vi har planlagt alt muligt meget i ørerne og alt muligt, til når vi skal filme. Så ja, jeg tror bare, jeg har behov for at komme ud og filme, ud og lave noget. Jeg skulle måske have redigeret i dag, og jeg har bare ikke rigtig, jeg har godt nok været dårlig til at, hvad hedder det, sådan prioritere min tid og sådan noget. Jeg har været træt, ja. Nå, jeg håber, det bliver en bedre dag i morgen. Det gør det nok. Vi har fridag i morgen. Vi skal i hvert fald ligge i bukkestue eller noget. Så jeg tror, det bliver en god dag i morgen. Ja, tak fordi I så med på den her mærkelige vlog i dag. Men vi ses i morgen. Så håber jeg, I i hvert fald har haft en god dag, eller får en god dag. Og så håber vi, at det bliver en bedre dag i morgen. Og lidt mere glad. Jeg har ikke nok været glad nok i dag. Jeg tror måske bare, jeg er træt. Men nu er det weekend, så vi ses i morgen, drenge. Hej.